Hej, mit navn er Peter Sundergaard, jeg hedder Realtor Trading Danmark, og det her det er weekendens aktieanalyse, hvor jeg kigger lidt på de aktier, du har bedt mig om, en teknisk analyse. Vi kigger efter lidt kortere investering, kan lede swing trades, hvor vi er inde i aktier nogle dage, uger og måneder. Og intet af det, jeg siger her, er anbefalinger til køb og salg, noget som helst. Det er mig, der analyserer aktierne med en teknisk analyse, som du har bedt mig om. Så sådan er det. Det har været en spændende uge på markederne ude, særlig grad af det amerikanske marked. Jeg har virkelig haft lidt af fod på, det kigger vi på om et lille øjeblik. Og så skal vi ud og se lidt på forskellige. Jeg har været igennem listen og valgt nogle af de amerikanske aktier, som I har bedt mig om i dag. Og har prøvet at sortere lidt i dem og kigge på dem, som jeg ser potentiale i. Så hvis du har bedt mig om aktier, som jeg ikke har annonceret endnu, så kan der være en af to ting. Et, jeg ser ikke noget potentiale i den endnu, eller B, jeg er ikke kommet til den nu, fordi der var så mange andre, som var mere interessante. Så det er så, at jeg begynder at rydde lidt op i dem, så det, jeg leverer her, det er faktisk noget, som har interesse lidt mere bredt, i stedet for meget specifikt på en aktie, som du måske er i, som er lille og på vej væk. Så sådan bliver det. Så skal vi ikke bare kaste os over aktierne med det samme. Og jeg hopper herover. Jeg beklager lidt den sorte baggrund. Vi kigger på S&P ETF'en SPY. Det er vores amerikanske målestok. Og hvis du var i tvivl, så er trenden i USA mega bullish. Mega bullish. Vi flytter all time high. Ikke hver dag, men hver anden. Og det er vildt. Så lad os zoome lidt ind. Jeg har lige lavet aktieanalysen for medlemmerne, hvor vi så lidt på SPY også. Det gør vi jo altid. Det som vi kan se her, vi har haft tre stærke dage, hvor vi har flyttet all-time high både fredag og torsdag. Masser af umf på. Så jeg ser det her som værende et breakout for det, vi kalder stair-step pattern. Det er det, vi kalder et continuation pattern eller mønster. Og hvis du gerne vil vide mere om de her mønstre, candlestick-mønstre og hvordan man skal handle dem, jamen så kan jeg gå ind og så kan du gerne tage vores gratis fortsætterkursus ude på vores hjemmeside, hvor alle de her strategier og måder at trade på, de er beskrevet. Også rigtig fint til investeringer for øvrigt. Nå. Hvad tænker jeg om SPY nu? Jamen, jeg tænker, at og det er for teknologiaktierne, det er ikke industriaktierne, som leder det her an, at vi godt kunne fortsætte op lidt i næste uge, og så får vi endnu et stærstep. Altså lidt en gentagelse af det, vi kan se her og her og her, hvor vi jo solgte lidt af hen sidst i maj, så fik vi en tur op, tog et lille stærstep, tur op, en lille stærstep, og så op, og så er det. Og det er jo sådan, markedet bevæger sig. Vi er også derhen, og det er lidt de her to pile her, de indikerer, at nu har vi købt op siden 19. april. Så på et eller andet tidspunkt, så skal vi altså have en eller anden form for lidt længere korrektion igen. Forhåbentlig får vi ikke sådan en sommerkorrektion, som vi fik sidste år her i slutningen af juli, 27. juli, der ventede hele lortet, og vi kravlede nedad. Det var nogle 30 måneder det her. Ikke at vi kan tjene penge her. Men det er bare nemmere at tjene penge, når tingene går opad. Så skal man lidt have nogle andre strategier på. Så vi får sådan en tur der på et tidspunkt. Hvornår det bliver, det ved vi ikke. Bliver det den 27. juli igen i år? Nej, sikkert ikke. Men der er ingen grund til ikke lige at være lidt agtpågivende, fordi det er min oplevelse, at markedet gør typisk noget lignende det, den gjorde sidste år, det gjorde den også i år. Det er også derfor, at eneste gang, så har vi et dyk hen i september-oktober måned. Det kommer som stort set hvert år. Så, lad os se, hvad der sker med det. Det her, det er sådan, jeg ser den næste uge eller to. Udenbart. Så har vi videre og kigger på OMXC25, som ikke helt ser så bullish ud. Du husker sikkert, at jeg dømte dobbelt top her den anden dag i onsdags, da vi var hernede. Og det hørte markedet jo godt, tydeligvis, og sagde noget i retning af, at det skal han bare overhovedet ikke have ret i, og så har vi købt op i på dagen. Op til resistance her i 1986, hvor vi så baskede hurtigt mod og solgte af. Vi laver lower highs i øjeblikket, og det er ikke nødvendigvis mega godt.
Hvad forestiller jeg mig? Jeg kunne sagtens forestille mig en uge i Danmark, hvor vi solgte lidt mere. Måske en sådan en trendlinje her, nu ser vi. Vi har også en 100 MA, der kommer her og samler os op. Kunne vi fortsætte op? Jamen, det kan vi jo, det kan vi jo som altid. Men lige nu, med de her højere væger og de her lower highs, så for mig ser det mest ud til, at vi lige skal have en lille tur ned igen. Og hvad sker der så, når vi kommer ned for enden af det her? Tja, jeg tror faktisk, at den her support her omkring 1956, den vil holde os godt op. Og på et eller andet tidspunkt, så fortsætter markedet opad, eller så tager vi en dybere korrektion nedad. Og så må vi bare håbe, at det bliver opad turen. Men jeg har brugt lidt tid her den sidste uge på at sammenligne det danske og amerikanske aktier på både enkelte aktier og på markedet. Og jeg må bare erkende, at det amerikanske marked ser betragteligt mere attraktivt ud at handle og investere i, end det danske, som er lidt mere meh. Så, okay. Vi kigger på tre amerikanere, eller i hvert fald aktier, som er registreret på det amerikanske marked, fordi ikke alle sammen er amerikanere, kan jeg lige så godt sige der i dag. Men vi har dykket lidt ned i kassen for at se på lidt forskelligt derude. Tag sådan en tour de world. Næsten. Så du er velkommen til at trykke like og abonnere, hvis du alligevel sidder og har behov for det. Jeg lægger mærke til, at der er næsten 300, der ser de her videoer en gang, men der er kun en 20 likes og sådan noget. Så må der være simpelthen, der må være 250 der omkring eller mere, der bare ser videoer og tænker, det der, det var noget skrammel, men kommer tilbage gang efter gang. Så det er da jo lidt interessant. Så like-knappen gør, at jeg bliver delt lidt mere. Og så får jeg jo også lyst til at lave flere videoer, hvis du tilkendegiver, at du synes, at det er ok, det jeg laver. Godt. Vi kigger på Taiwan Semiconductor. Så det er et stykke tid til, at jeg har set på den. Det kan du jo se, fordi at sidst jeg så på den, det var nok her omkring, der lå all time high, altså i 168. Det gør den ikke mere. Den har flyttet sig noget. Og vi lukkede lige under den her i fredag. Så der er umf på semiconductorne. Og det er lidt sjovt at se, for jeg har lige set på Nvidia, og Nvidia den ligger stadigvæk og roder hernede. Den har ikke skudt op endnu, som Taiwan har. Det har AMD til gengæld, der er også god knald på den. Forskellen på den her AMD er, at AMD er ikke all time high, det er Taiwan Semiconductors. God bull trend, det er der vist ikke nogen, der kan være i tvivl om. Og så har den jo lavet et eller andet her, som ikke helt er et candlestick-mønster, som vi plejer at se. Så det, jeg er lidt interesseret i nu, er, gør Taiwan Semiconductor til, som mange aktier plejer at gøre, når vi ligger heroppe i all-time high, altså ligger og slås lidt mod, nu skal jeg lige finde min, der var den, slås lidt mod toppen her på gangen, lige skal op, før den kører igennem. Og det tror jeg faktisk er det, som kommer til at ske. Vi får en eller anden form for pin-up pattern her, hvor vi ligger og skal slås på den her. Så hvad er min tanke lige nu? Min tanke lige nu er, at der er ingen grund til at parkere mine penge i Taiwan Semiconductors lige nu. Jeg vil gerne have, at den lukker over den grønne linje her, over all-time high-linjen, men gerne med lidt umf, lidt mere volumen hernede. Gør den det, altså helst med lidt volumen, som vi så her tilbage i den 5. juni, hvor der virkelig var knald på. Ikke? Gør den det, jamen så kunne jeg godt forestille mig at tage den her som en breakout-handel, hvor min stop loss ligger hernede under den support, vi har heroverfra, og så trækker vi vores profit taker op, og så ser vi, hvor langt vil den løbe. Og så lader vi den løbe alt, hvad den kan. Og her er det jo så der, hvor forskellen på en swing trader og en investor kommer i. Og det er noget, som vi faktisk ikke berører særlig meget, og som jeg heller ikke berører i den markedschallenge-video, som jeg udgiver her på mandag. Men det er forskellen på investoren og på traderen her. Investoren, han vil gerne sprede sin portefølje ud på en 10-20 aktier, hvilket betyder, at har han en 100.000 kroners konto, jamen så kan han måske komme 10.000 kroner i TSM her. Hvorimod traderen, han siger, okay, jeg bruger R-system, jeg bruger en anden tilgang til det, så jeg kan sagtens, hvis det passer ind i den her trade, så kan jeg sagtens komme 50%, 60% mere i min konto end i en handel her. Men så længe han har sit stop loss, så er det okay. Men det betyder bare, at jo flere penge han har i den her handel, som han regner med, der går, jo hurtigere vil han tjene sine penge. Så det er forskellen. Investoren, han vil gerne være i mange forskellige aktier, fordi han gider ikke følge af markedet alligevel, og tager den en tur op, så er det fint. Til gengæld så tjener han mindre på de enkelte aktier. Traderen, han fokuserer
på enkelte aktier og tager så lidt mere på dem. Så det er endnu en forskel. Så spredning er ikke nødvendigvis redning, hvis du trader. Så det var Taiwan Semiconductors og mine tanker om spredning og redning. Vi hopper videre til en kineser. Alibaba Group er super længe siden, jeg har kigget på sidst. Det skete ved nogen hemmelighed, at jeg handlede Alibaba super meget her tilbage i 2020. Holdt da fast helt her tilbage. Hvor fanden er den henne? Nu skal vi helt herover. Der var den super spændende at investere i og trade i. Og det var den faktisk også et stykke her, indtil vi fattede, at den nok ikke var interessant alligevel. Og så holdt vi op med det. Jeg tabte en lille smule penge. Og så har den bare været noller lige siden. Vi skal huske på, at de her kinesiske aktier, det her det er den kinesiske Amazon, som jo altså, kæmpe omsætninger og kan alle mulige med AI og en hel masse, ligesom Amazon for øvrigt også. Virkelig voldsom stor virksomhed. Men når du køber Barber-aktien her på den amerikanske børs, så køber du i virkeligheden ikke en aktie i den her virksomhed. Du køber en parallel aktie, som er noteret på børsen et eller andet sted, men det er ikke Alibaba Group som sådan. Du har ikke en rigtig aktie i virkeligheden. Du har et eller andet derivat. Det er lidt noget særligt noget med de her kinesiske ting her. Betyder det i virkeligheden noget for dig som trader? Ikke en klap. Hvis aktien den går opad, så kan du tjene penge. Går den nedad, så mister du dem. Trenden i Alibaba er bearish, det er entydigt, så allerede nu, bare på baggrund af det her, der er jeg skeptisk. Lad os så zoome ind og så se lidt på det her. Nu er vi zoomet frem til 2024, har tabt en hulens masse værdi, og vi kan se, at vi har ligget her faktisk siden december 23, bare kørt lige ud frem til april, hvor det er gået op, og så gik det ned igen. Så her var der mange, der oplevede nu, kommer der fuldt i Alibaba, og nu skal vi, og det skulle vi så ikke. Og det kan vi se, det sker altså relativt jævnligt, og den laver lower highs. Betyder det så, at vi ikke kan swing trade den? Nixon, det kan vi sagtens. Vi skal jo ikke være i den flere år og holde den under vores tur ned. Vi skal tage den, når den kører opad. Lige nu er vi nede ved noget support, som vi har herover fra mange af toppen herover. Jeg prøver lige at se, om jeg kan tegne den ind her, så vi kan se. Vi har noget supportværk her. Er det en mega kraftig support? Nej, det er det ikke. Det er ikke sådan en helt entydig råber, at her er support den. Men der er noget i det her lav her. Vi har vores 100 AMA, der kommer ind her og holder et hoved over os. Sådan en låg på os. Og det kan være det, der holder os nede nu. Vi har også noget, der ligner en dobbelt bund her. En dobbelt bund, det er et bulltegn. Men det er altså først rigtig bullish, når vi lukker over den her neckline her, den her resistance, som sjovt nok også er 100 MA. Så der er kraftig resistance over den. Så også her vil jeg faktisk sige, hvis jeg gerne vil have den her tur op, og det kunne jeg sagtens godt tænke mig, så skal vi altså på nordsiden ikke bare 100, men 200 MA. For at ligge her og handle her imellem, det er dumt at begynde at købe aktier lige under en stærk resistance, som den har svært at bryde igennem. Tag den, når den bryder nordpå. Så, hvordan vil jeg gribe den anden? Jeg vil nok gribe den sådan her anden, og så er der to R heroppe. Vil jeg tage den her handel? Nej, det vil jeg ikke. Det vil jeg ikke. Så det var bare sådan, man kunne gribe den her anden. I virkeligheden, så har jeg kigget på Barber i lang tid, og det er der altså en årsag til. Jeg synes ikke, den er interessant, og det er ikke noget, jeg gider tage mine penge i. Både på grund af det der med, at det ikke er den rigtige virksomhed, men også på grund af, at den er en bear trend, og ja. De kinesiske aktier er underlagt, de kinesiske virksomheder er underlagt noget statskontrol, som ikke er mega godt for det frie marked. Så det var Alibaba, som jeg ikke rigtig ville have fingre i. Den sidste, det er Altair Engineering. Og den ser noget anderledes ud. Det er en amerikaner. De laver packaged software, kan jeg se, der står hernede. Og det er meget fint. Hvis du vil vide mere om det fundamentale, så må du selv lige slå det op. Det interesserer mig ikke mega meget, når vi snakker swing trading. Det vi kan se, at vi har en regnskab herude i 1. august. Der er heldigvis et godt stykke vej endnu derude. Vi tager i en vertikal linje, så vi kan se det. Der, bum. Men det, der er mere endnu mere interessant, er, vi har en bullish aktie. Ikke en kedelig bearish aktie som Barber,
men en bullish aktie, der bare vil op, op, op. Og det vi har, er også et pitter patter. Et af mine yndlings candlestick mønstre her. Der og der. Så det jeg bare venter på med Altair Group, nu skal vi lige hantere Margaret, det er, at den bryder ud herfra med lidt umf. Igen. Ikke bare sådan en lille væge. Jeg skal se, at vi har et kraftigt grønt lys, der bryder ud. Stop loss, det ligger vi hernede, og så ser vi, hvor langt den er, den vil løbe. Det her, det er et sund continuation pattern. Den her, den kan jeg godt se, at der vil være lidt upside i. Den kunne jeg godt finde på at købe her på mandag. Hvis altså, jeg finder penge til det. Jeg er lidt over 100% eksponeret lige nu, så det kan jo godt være, at jeg lige skulle klappe hesten en lille smule. Så, vent lidt med TSM i mine øjne. Væk fra Barber. Altair. Den synes jeg faktisk ser spændende ud. Hvis du synes om de her analyser, hvis du kunne tænke dig at lære mere om tekniske analyser og swing trading, så gå over på vores hjemmeside, realtrading.dk. Gratis kurser, kom bare i gang. Og hvis du gerne vil gøre sammen med et fællesskab, hvor vi kigger på swing trading aktier, vi kigger en hel masse på optioner også, og handler dem og tjener penge på dem, jamen så kom over til os, realtrading.dk. Første måned er gratis, så du kan gå ind og stille med os og se, er det her noget for mig, og er det det? Så er du velkommen. Er det ikke det, så skriv du bare til mig. Det var ikke noget for mig, og så er vi stadig gode venner. Pas på dine penge. Vi ses på onsdag.